Hej med dig, og velkommen til Mad i Trin. I dag skal vi lave en rigtig lækker sprød krydsli. Og det er en krydsli, du kan bruge oven på koldskål, eller på skyr, eller på A38. Du kan også bruge den i en dessert til oven på is, sammen med bær måske. Det kan bruges til rigtig mange ting. Det er super lækkert, så prøv at følge med. Og inden vi går i gang med at lave maden, så er det rigtig vigtigt, at vi får vasket vores hænder. Så det starter jeg med. Husk sæbe. Godt rundt. Og det vi skal bruge i vores krydsli, det er 50 gram smør, 4 spiseskefulde sukker, 3 deciliter havregryn, 1 deciliter hasselnødder og 1 deciliter mandler eller andre kerner. Hvad du nu lige kan lide. Jeg starter lige med at gøre mine mandler og mine nødder klar. Så jeg hælder 1 deciliter af mine nødder op. Lægger dem her på skærrettet. Og så gør jeg det samme med mandlerne. Tag dem her. Så tager jeg en kniv. Og snitter dem lige så fint. Der skal man passe på, at de ikke triller. Så gør det lige så forsigtigt. Lidt på kryds og tværs. Og når jeg har snittet mine mandler og mine nødder, sådan ret groft, så lægger jeg dem ned i skålen. Sådan der. Så tager jeg mit decilitermål og måler 3 deciliter havregryn op til vores mandler og nødder. Det er 3 af dem her. 1, 2 og 3. Så er blandingen faktisk klar til at skulle svitses over på vores pande, så vi skal have fundet noget smør. Og vi skal bruge 50 gram smør. Og det er så smart på sådan en smørpakke, at når man pakker den op, så sidder der her en måleenhed. Der står 25, 25, 25 og hele vejen hen. Og når vi skal bruge 50, så er det jo så 2 gange 25. Så det vil sige, at det er 2 af sådan nogle streger. Vi åbner helt lidt. Sådan her. Så kan man se. 1 streg, 2 streger. Det er lige med 50 gram. Vi sætter et lille hak. Og skærer ned. Så her har vi 50 gram smør, som vi kan putte op i vores pande. Nu skal jeg have smeltet mit smør. Og det er en rigtig god idé at have sit sukker og sin mysli-blanding lige i nærheden. Så er det hele lige ved hånden. Så jeg starter med at tænde på svag varme. Og så venter jeg til, min smør er smeltet. Og nu er alt min smør smeltet. Jeg skal passe godt på, at det ikke bliver brunt. Så jeg skynder mig at finde mit sukker. Og der skulle vi have 4 spiseskefulde sukker i. Det kunne jeg bare hernede. Spiseskefulde, det er den store ske. 4 af dem. 1, 2, 3. Så rører jeg det lige lidt rundt. Og lige nu der ligger sukkeret i sådan nogle krystaller. Det skal lige smelte ved svag varme, og det er rigtig vigtigt, at man får rørt rundt lige så langsomt, så det ikke bliver brun og brænder på. Nu er krystallerne fra sukkeret fuldstændig væk, og jeg har fået sådan en karamelsubstans her. Så jeg kan hælde min krydsli masse herned i og vende forsigtigt. Nu har min krydsli fået sådan en let lysebrun farve. Og nu er det faktisk færdigt. Det skal lige nedkøles lidt, så jeg putter det op i en skål.
Og så har jeg tænkt mig at spise det sammen med en lækker kold skål, som du kan finde her lige ovenover. Jeg har puttet det i et link. Det er også noget, vi har lavet i mad i trin. Men hvis man ikke lige vil have det til kold skål, så er det altså også rigtig, rigtig lækkert som topping ovenpå noget is, eller noget skyr, eller noget A38, eller i mælk. Man kan faktisk bruge det til rigtig, rigtig meget, så prøv det. Det er virkelig lækkert. Jeg smager det lige et stykke. Lækkert.